Ringsted Kommune har et årligt budget på ca. 2 milliarder kroner. Dem er vi gået i gang med i byrådet at finde ud af, hvordan vi skal bruge i 2018. Men vi vil gerne invitere dig med til at komme med din holdning. Derfor sidder vi klar her i byrådssalen på onsdag fra kl. 19 for at tage en Facebook-debat med dig. Vi håber, at du vil bidrage med dine holdninger til, hvordan vi skal prioritere kommunens budget. Vi ses! Vi ses! Hej. Hej.